Bieber-fans kan godt begynde at glæde sig, fordi Biebers manager, han har været en tur på Twitter, Scooter Braun hedder han, og fortælle, at nu er det altså officielt. I løbet af den næste måned, så kommer der nyt materiale fra Bieber. Fra oktober til december vil han altså release sine nye ting, og til jul får man endda en ny film fra superstjernen her. Oven i det, siger Scooter Braun, så kan det altså også godt være, at den længe ventede dokumentar Believe endelig skulle være ved at være færdig til slut på året, og så lander den altså også. Så Believe, undskyld, Bieber-fans, Beliebers, de går en sød tid i møde.